Ja, så er vi kommet til den flipped classroom, der skal handle om energiforholdet og forholdet mellem makronæringsstofsammensætning, det vil sige kulhydrater, fedt og protein. De tre er hovedbestanddele i alt mad. Kulhydrater består som sagt af kulstof, brint og ilt. Det gør fedt også. Kulstof, brint og ilt. Protein består også af kulstof, brint og ilt, men også af nitrogen og nogle gange svovl og fosfor. De bogstaver jeg bruger her er dem jeg kender fra det periodiske system. Og vi kan se at både for kulhydrater og for fedt er det ting som kan være lavet ved fotosyntesen, altså ved hjælp af CO2 og H2O. Og det vil sige at både kulhydrater og fedt kan sådan set laves af solstråler, og så de to CO2 og H2, som er tilgængelige overalt. Det der er interessant med protein, det er at vi skal have kvælstof, eller vi skal have kvælstof, nitrogenet her, og det kan vi kun få ved at få det fra planter eller andre dyr. Og det er derfor at det er vigtigt at man spiser varieret for at få så meget kvælstof som. De her tre kulhydrater, fedt og protein, det er altså de tre hovedbestanddele af alt kost. Derudover så kommer der vitaminer, og mineraler. Og det er så bekendt i meget små mængder. Det er måske en ganske få gram, man skal bruge hver dag. Og hvis man spiser en vitaminpille, så bliver man dækket ind med det, man skal bruge. Det nytter ikke at spise en hel masse, for så kan man få for mange vitaminer, så kan man også blive syg af det. Men man kan også se, at man kan få mangelsygdomme, hvis man mangler vitaminer og mineraler. I dag i Vesteuropa er det ikke et stort problem, fordi vi har en varieret kost, men stadigvæk kan vi godt komme til at mangle forskellige vitaminer. Et vigtigt vitamin det er f.eks. D-vitamin, som vi optager gennem solens stråler. Vi kan også få den via maden. Men i og med at solen skinner meget lidt om vinteren i Danmark, så oplever vi tit, at vi mangler D-vitamin, hvis vi ikke sørger for at få det ind på en anden måde, enten via en vitaminpille eller via en varieret kost. Okay. Så slutter vi lige fladen, og så skal vi snakke lidt om, hvad der er sundt og ikke er sundt. Normalt i dag, så snakker man om, så sætter man lighedstegn med, at noget, der er sundt, er noget, man ikke bliver tyk af, og noget, der ikke er sundt, er noget, man bliver tyk af. Det er ikke helt rigtigt, man kan godt se det på en anden måde. Derfor så laver jeg lige sådan et spændingsfelt her. Hvor vi for oven har høj energi, det vil sige meget energi. Og nederst har lidt energi. Ud til siderne der har vi naturligt, det vil sige hvor kan man finde det henne i naturen.
på den anden side har vi kunstigt. Det vil sige, at vi er over i, hvis vi siger felt 1, 2, 3 og 4, så har vi i felt 1 de ting, som har meget energi, og som er kunstigt fremstillet. Og et godt eksempel på det kunne være McDonald's mad, som vi vil lægge helt op i hjørnet. Det er kunstigt fremstillet, det vil sige, det er fyldt med transfedtsyre. Det betyder, at maden, fedtstoffer, man bruger for eksempel i pomfritter, er fremstillet med henblik på, at det skal være praktisk at kunne have et storkøkken. Ikke så meget i forhold til, om det er godt for kroppen at spise, samtidig med, at det har et meget højt energiniveau. Og det skyldes blandt andet helt nyt, at det består af Coca-Cola, som består rigtig meget af sukker, og det vil sige, at man indtager meget energi, uden at kroppen føler, at den bliver mæt. Så det er meget energi, samtidig med, at det er kunstigt. I den modsatte ende ved tretallet, der kunne vi sætte noget, som har naturligt, men har lidt energi. Det kunne være salat. Her der har man nærmest en diametral modsætning, fordi det er naturligt, og der er lidt energi i, fordi det er kostfibre. Man får stadigvæk lidt fedt og lidt energi ud af det, men man skal spise rigtig meget for at få den samme mængde energi ud af det, som hvis man spiste et McDonald's-menu. Men der findes naturligt også noget fedt, som er naturligt, og det kunne for eksempel være i nødder. Og det kan også være i fisk. Og som regel så kan man godt lide, at folk spiser fisk, fordi det er fyldt med nogle fedtsyrer, som man rigtig godt kan lide. Problemet med fisk, det er også, at fisk lever i vand, og i vand der er der en masse tungmetaller, blandt andet fra skibsmaling og lignende, og det spiser fiskene, for de lever tæt ind under vand, og det er også der er mange skibe. Derfor så kunne vi godt sætte en streg over til McDonald's og sige, at fisk er også lidt usundt, fordi man optager en masse tungmetaller sammen med fisken. Og i og med at det ligger i fedtet, så bliver det ikke sorteret fra, når det kommer ind i kroppen, men bliver ved med at være i fedtdelen. Og det har betydning, hvis man er dame eller kvinde, og for eksempel skal amme sine børn, så vil det fedt, man har fået fra fisken, blive lavet om til modermælk, og så kan det faktisk blive optaget af barnet via modermælken. Og det er jo ikke så smart. Hvis vi nu kigger på noget, der er kunstigt, men har lidt energi, det vil sige, at vi er nede i felt 2, så kunne det være sådan noget som light-produkter. Det indeholder ingen energi. Hvis man kigger på en Cola Zero, så står der 0 kalorier, selvom man drikker en halv liter, og det koster det samme som en rød cola. Og det er simpelthen fordi, at man har sat nogle kunstige sødestoffer i. Det er kunstigt, men der er ingen energi. Det der er spørgsmålet er, hvad betyder det kunstige så for min krop? Hvordan optager den det? Og hvilke konsekvenser kan det have? Det er man ikke helt sikker på. Man er lidt i tvivl, men noget tyder på, at det faktisk kan være en lige så stor bivirkning som at drikke for meget cola og blive tyk af det. Så det bedste vil selvfølgelig være bare at drikke vand. Og vand har selvfølgelig heller ingen meget lidt energi, så det kunne vi også skrive over ved salat. Nu har jeg givet nogle eksempler på sådan de mest ekstreme tilfælde her, men det er også vigtigt at have det her billede inde i hovedet, når man snakker om, hvad er sundt og hvad er usundt, så er det ikke kun et spørgsmål om der er meget energi i eller lidt energi, men det er lige så meget et spørgsmål for, om det er naturligt eller er kunstigt. Det var det. Tak for i dag.